Skanderborg, har to store piger, og så har jeg Peter, som er anledning til, at jeg står her i dag. Peter har CP, altså spastisk lammelse, og startede som sagt i januar måned 2012 med tempranestimuleringerne, og kunne se efter få uger, at der begyndte at ske ting, som vi ikke engang har været i nærheden af, og som vi kunne se afviklede sig. Altså ting, der ikke blev bedre, men som faktisk blev dårligere. Og det er ikke så usædvanligt med en dreng som Peter og de udfordringer, han har. Men det, der var usædvanligt, det var, at det skiftede, at det ændrede sig, så han faktisk udviklede sig. Ikke bare lidt, men meget. Og det var det, der gjorde, at jeg talte med Lone og sagde, det her, det går simpelthen ikke. Vi er velinformerede, vi er besøgt på nettet, og vi har været på Helena Alsace Center, vi har været rundt omkring og hørt, hvad der foregår inden for de muligheder, vi har for at hjælpe vores handicappede børn. Så at jeg ikke engang har hørt om muligheden, har mulighed for at søge på det, tjekke op på, hvad det var, der skete, det var jeg simpelthen ikke tilfreds med. Så nu har jeg gjort noget af det. En af de ting, jeg gjorde undervejs, det var faktisk, at jeg tænkte, jamen så må vi fortælle hinanden det. Så jeg oprettede en side, hvor jeg tænkte, at vi som forældre kunne komme til orde og fortælle, hvad vi synes, der var godt ved det her. Vi har sjældent tid til at tage rundt og besøge nogen, fordi vi har handicappede børn. Men hvis jeg nu satte mig ved køkkenbordet eller ved stuesofaen og talte med nogle forældre og hørte om deres erfaringer, så er vi jo mulighed for at tale med hinanden, selvom vi ikke har tid til at besøge hinanden. Så det betyder jo faktisk, at den første person, jeg overhovedet tog ud og besøgte, det var en med epilepsi. Og jeg kan huske, at jeg kørte over, det var sådan lidt tidligt forår der. Og jeg frøs faktisk ret meget, da jeg kom frem på motorcyklen, fordi at varmen kørte ud af kroppen på mig ned over Lillebæltsbroen. Så jeg rystede som lesbeløb, da jeg ankom, og var simpelthen lidt en grad for frost. Og da jeg så fik varmen, så vidste jeg jo godt, hvad epilepsi var. Fordi jeg har haft et par enkelte børn med epilepsi i min skoletid som lærer, og hvor vi har snakket lidt om medicinering, så jeg vidste godt, hvad det var. Det vidste jeg så ikke. Jeg har kun haft de børn, som er i meget vildt grad, kan man sige, det er plader af epilepsi. Jeg havde slet ikke forestillet mig, at epilepsi kunne være sådan. Og det betyder jo noget om, hvor skjult vores handicappede børn i virkeligheden lever, og de udfordringer, vi står med. Jeg kunne høre, hvor stor forskel havde gjort der, og jeg har taget rundt og besøgt andre familier for at se ad, og høre deres erfaringer med, hvorfor de var glade for de ting, de fået de her stimuleringer. Det har ligesom været med til at gøre, at der er nogen, der har mulighed for at blive opmærksom på det, og har mulighed for at se, om det var noget for dem, og de kunne se sig selv i en tilværelse, hvor man bruger den her tid på det, som jo trods alt i vores sammenhæng ikke er så voldsomt, som mange andre behandlingsmuligheder, der måske kunne overveje. Så er det til at have med at gøre. Og det er ordentligt kødet rart. Og modsat den fysiske træning, som mange af os jo sikkert kender med de her børn, jamen så har børnene faktisk mulighed for at slappe af og sove undervejs. Det vil sige, at vi trækker ikke mere på de energireserver, som vi måske forvejen er lidt tømte. I hvert fald sparer som i. Og så var der jo en ekstra god ting ved det, det var, at når man lærer tingene op, så får forældrene jo de er jo nødt til at modtage en behandling, og jeg vil bare sige, at hvis der er nogen, der keder sig, så er jeg altid villig til at modtage en behandling, for det er for dejligt. Så jeg mærkede jo også selv, at det her det var rart og gjorde noget godt for mig. Så jeg tog hjem og tænkte, jamen jeg vil også gerne give Peter en god dag, fordi jeg kunne mærke, hvor rart det var for mig. Ja, og vi er rimelig stressede, og vi er rimelig presset som handicapforældre. Og vi kan forstå hinanden. Men vi ved jo også godt, når vi snakker med naboerne og vores venner, så ved de godt, at vi har det trælde, så det er synd for os, at vi har et handicappet barn. Men vi ved også godt, at de virkelig ikke ved det. Det kan man ikke forstå. Og det er der jo heldigvis gode grund til, det er, at normalt tilværelse indeholder ikke et handicappet barn. Så de er fri for at forstå konsekvenserne af det, hvor mange ting det egentlig involverer at have et barn i hænderne. Og hvor mange ting det påvirker, og hvor barsk vi indimellem har det, og hvordan vi skal indrette sig efter det. Jeg tager hjem, går i gang, og ser, at det her, det er ikke bare gode dage, for det havde jeg filmet inden. Jeg filmede simpelthen inden, for jeg havde nogle fysiske ting, hvor jeg simpelthen interesseret i, om det kunne lade sig gøre. Fordi Peters udvikling
jeg har trænet ham op til, at han kunne krybe afsted, og han kunne rulle om. Rigtig, rigtig dejligt. Men det var også sådan, at selvom jeg trænede med ham, så begyndte han at miste færdighederne. Og det vil sige, fra at komme fra en situation, hvor han kunne trænes op til noget, så selvom jeg trænede med ham, så gik det baglæns. Og han mistede det, at kunne rulle rundt. Han kunne krybe, hvis han blev lukket stærkt nogle få meter, og så sovede det. Og han gjorde det ikke mere. Og jeg var holdt op med det, fordi at jeg kunne se, at han ville det mere. Og det førte heller ingen steder hen, for selvom vi trænede, blev vi dårligere og dårligere. Så ja, det var sådan, det er, og det er ikke specielt morsomt. Men det var vilkårene for os. Og sådan er der flere CP-familier, der oplever det med deres børn, så det er ikke noget særsyn, at de topper noget tidligt i forhold til deres udvikling. Det, der så sker med det her, det er, at efter få uger, så ændrer den fysiske udvikling sig fuldstændig for ham. Og jeg kan huske, at jeg gik rundt og fortalte nogen og sagde, jeg ved slet ikke længere, hvad han kan. Det var virkelig mærkeligt. Altså, jeg har også en dreng i hænderne, som jeg har trænet med, men jeg ved faktisk, som et spørgsmålstegn, aner ikke, hvad han i virkeligheden vil kunne. For jeg ved, hvad jeg kunne gøre, men nu ved jeg det ikke længere. Jeg ved ikke, hvor min træning fører hen. Jeg ved ikke, hvor han egentlig kan ende hen af, hvad han vil kunne komme til at gøre. Og det gjorde jeg så, at han begyndte at rulle, han begyndte at krybe, og han syntes, det var sjovt. Og han ovenikøbet bare så frækt den første gang, det skete, og sige til mig, at jeg skulle flytte mig, og jeg skulle kravle ind på hans værelse. Det kom han så ikke helt af, men han kom en meter af, men det gjorde han så ikke, for der var et stykke derhen, og han var jo helt altså, urørt i den forstand. Nu vil jeg så bede jer, som er handicappede børn, at sige, når man har et barn, der ligger på ryggen og ikke længere ruller rundt, hvordan skal man styrke nakkemuskulaturen og rygmuskulaturen på sådan en barn? Det har vi brugt meget tid på, hvordan vi skulle gøre det i forskellige opstillinger og iPad-løsninger osv. Men der er altså ikke rigtig noget, der virker. Men efter det her, så lå han jo på maven igen. Så det har betydet en kæmpe forskel i forhold til nakkemuskulatur og styrke i det hele taget. Så kom og krybe ned oven en. Så det betyder en vej fra at have mistet det at rulle til at kunne krybe, til at han i dag, når vi står og snakker sammen her efter halvanden års seminarium, han kryber minimum 300 meter rundt i vores stue. Men det er ikke træning. Det har jeg fået en hjælper til. En McQueen-bil fra Disney-verden, som han faktisk ligesom en hundeband løber efter. Så kryber han hen til det starter, og så krydser han efter ham. Så jeg er faktisk på ham. Det klarer han selv. Og det var det, der var skiftet. Det var faktisk også med, at han lige pludselig kunne det. Det var, at jeg skulle faktisk motivere ham. Fordi han kunne jo. Og kroppen blev lettere at anvende, og det er jo blevet gradvist mere og mere. Så det blev simpelthen nemmere at bruge sin krop. Så det var jo en kæmpe forskel. Og så har jeg jo slet ikke snakket om sprogudviklingen, at armen også er blevet bedre. Og de andre ting, der er fulgt med, hvor der havde været en udvikling i forvejen, men som blev bedre af det her. Jeg brugte noget tid på, i starten at fortælle nogle forældre, hvad det var, der skete. Og jeg skulle måske have tænkt mig lidt om, når jeg ikke kan forklare nogen, hvordan det er, at han har handicappet barn, og mindre det selv er handicappet børn, så tror jeg heller ikke, man kunne forklare andre i virkeligheden, hvad, hvor stor betydning de små fremskridt, jeg oplevede, hvorfor de var så kæmpe store. Men jeg oplevede det over i København, da jeg interviewede en mor derovre, der har to tvillinger med CP, og hun fortalte det her med, at det havde gjort, at han kunne beholde hans ståfunktion. Og jeg skulle tænke, ja okay, det er jo meget godt. Indtil hun også sagde, hvorfor er det egentlig, du er så glad for det? Jo, vi kan selv bestemme, hvor vi skal tage på sommerferie. Fordi der behøver ikke være lifte til vores meget store drenge, som man ikke bare lige kan løfte rundt på. Men de kunne faktisk vælge, hvor de ville tage på ferie. Jeg tænkte, yes. Hvordan skulle andre kunne forstå det her? Så jeg holdt op med at forklare folk, hvorfor det er helt fantastisk, at man vinder nogle ting imellem det. Jeg har også holdt op med at fortælle andre, at det virker så godt, medmindre jeg er sammen med nogle handicap-familier, eller nogen, der måske kender nogen det, fordi at det er dem, der skal høre om det. Det er dem, jeg arbejder på, at skal få den her besked, det findes. Men det kommer ikke af, at man sidder og drikker rødvin. Det kommer ikke af, at man sidder og snakker. Jeg har min ambition. Jeg behandler Peter 7 dage i ugen. Han får hver eneste dag. Det gør han jo så ikke. Fordi jeg bliver jo syg en gang imellem. Eller der gør noget, som betyder, at han ikke fik det der. Så jeg ender på det, jeg gerne vil. 5-6 gange i ugen. Men min ambition er egentlig, at det skal være hver dag.
Og jeg er glad for, at jeg har gjort det sådan. For hvis jeg nu havde tænkt, at jeg skal bare sætte 5 krydser i skemaet der, så har jeg styr på det. Så har han jo formentlig fået 4. Så jeg tænker, at han skal have alt det, når hun kan trække. Alt det, der kan lade sig gøre for livet, gør nok, at der forsvinder nogle dage, eller der forsvinder nogle tidspunkter. Og så har jeg ligesom vejrudsigter, at jeg kan ikke huske, hvordan det var sidste onsdag. Så jeg har et lille stykke papir liggende, hvor jeg skriver F for fødder, når de har fået en omgang, og H for hænder, og A for ansigt. Så det skal bare ligge lige siden af mig. Jeg kan ikke huske i morgen. Og så kan jeg se, hvad det er, jeg mangler mest i den uge. Og det er simpelthen for at have styr på, får jeg givet nok behandlinger, får jeg prioriteret det godt nok. Jeg behøver ikke skrive mere end det. 3 dårsvær, så har jeg styr på det, så kan jeg sætte op hver uge, om det gik som det skulle. Og ellers så må jeg tage arbejdshandsken på. For der er en ting ved det her, det er, at det er enormt fleksibelt. Men at sidde og snakke om det, det hjælper altså. Det skal gøres. Så det er derfor, der virker.